dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man laver de her fine små sløjferinge. Den er rimelig hurtigt klaret, og I vil have 2 farver, ikke? Så, og i dag skal vi bruge lumen, og i dag skal vi have den her pil her til at vende væk fra os. Så lad os komme i gang. Og så vil jeg have farven blå i dag, med noget glitter i, og det er double bands elastikker. Og så er det her og her, herfra her til at starte med, og her til her, 2 band elastikker mere, 2 her og her, og så vil jeg tage 1 her og her, og så vil jeg tage 2 igen, her til her, og her og her. Så vil vi tage den næste række, som er herover, tager vi til at starte med. Nej, jeg tror vi starter her. Så siger vi 2 her, og vi siger 2 her, og et enkelt en her, og så 2 her, og så 2 her. Og så 2 her, og 2 her, 2 her, 1 her, og 2 her, og 2 her. Jeg lavede kun den enkelte her, fordi at det gør det sådan lidt nemmere for at kunne få den her fine elastik på, og så den får den der lidt mere, sløjfeform. Ja, så skal vi have wrappet den sammen. Wrap. Så vender vi den om. Vi vender den om mod mig. Og så skal vi have der. Jeg tror, hvis vi skal have den lidt mere stram, skal vi nok have den dobbelt. Ja, tænker jeg. Det er nok en meget god idé. Og så igen. Lige her. Igen. Og en sidste også, som kommer til at være her. Vi skal også have en her. Boom. Så den kommer til at se sådan ud. Og så kan man lige skubbe den lidt op her. Bum. Og så kan man så lume herfra. Og her har jeg lige gemt en lille ting. Kan jeg da godt se nu. Cat bands. Låse elastikkerne skal vi jo også på, jo. Så, skal vi gerne sige det. Og den sidste skal vi lige have 1, 2, 3. Sådan der, ikke?
Lad nu være med at drille mig. Sådan. Nu skal vi se, jeg har en, der er lidt udlagt der. Og så er det ellers bare lume. Sådan der. Træk dem her tilbage. Og så hiver vi de her op. Den vej der. Og i det samme på den anden side. Skal lige have dem alle sammen med, kan jeg se. Vi har ikke dem alle sammen med. Ej, hvor den irriterende. Nå, den vil ikke som jeg vil i dag. Så, nå, sådan. Og så tager vi den midterste. Og så tager vi sådan der. Og så bare det samme hele vejen op. Sådan så den får den der dråbeform der. Ja. Der var en enkelt en der. Ja. Giv slip. 2. Og 2. Så, jo, der var kun en. Jeg skulle bare lige være sikker. Og så sådan der. På der. Og her. Og så tager vi den midterste række. Midterste række. Hvis den vil være med mig. Sådan der. Og på der, så tager vi den her side. Og putter herover. Og den her side og putter herover. Sådan der, ikke? Så skal vi have den af. Det gør jeg med en fin lille en. Stikker den igennem den sidste her. Som I kan se, den der. Og krogen igennem. Putter bare noget elastikken på og hiver den op, uden at få nogle af de andre med. Og så har du den igennem der. Og så kan man lige sige, gør sådan der. Lave en lille lås, så når vi tager den af, så falder den ikke af. Og så tager vi den bare af. Så tager vi den bare af, gør vi. Og for at få den her væk, så går vi ind i selveste sløjfen. Det ligner ikke helt en sløjfe endnu, men det kommer der til. Og hiver den ned igennem. Jeg kan ikke lige se, hvilken en af dem det er, jeg skal hive i her. Det er den forkerte, jeg hiver i. Men jeg kan se, at den anden, den ligger lige her. Den hiver vi i. Og vi fortsætter indtil den er helt væk. Sådan der, ikke? Sådan der. Og så kan man lige sådan der. Så har vi noget af den. Så skal vi jo til at lave selveste ringen. Og der tænker vi, at vi tager noget glitter, hvid. Og laver vi en single chain, en single kæde. Og nu skal jeg så bare lige finde ud af, hvilken vej det er denne vej. 2 der. 2 der. 2 der. Og det er 10. Nej, 10. Nu skal vi se her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det var 10. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9 og en 10'er. Så den kommer til at se sådan der ud. Så tager vi sløjfen, sætter den her, sådan imellem. Og så tager vi vores hug og skubber på de her to her. Sådan. Så. Og så begynder vi så bare at hugge vores kæde, som bliver til en ring til sidst. Så vi får de her dråbeforme. Sådan der. Så. Sådan der. Sådan der. Og sådan der. Og så vil jeg have en C-clip. Og den tager jeg så på her. Så vi kan tage den selveste kæde ned. Så den kommer til at se sådan ud. Og så tager du bare C-clip og sætter den fast her. Ind på dem alle sammen der. Og voilà. Så har du en fin lille ring. Ja. Ja, og dem kan du så også lave i alle de farver, du har lyst til. Så det var det. Tak fordi I kiggede med. Hej hej.